Hvad gruppe har jeg her? Bam. Undskyld? Bam. Okay. Aftenslejebålet. Hvad sker der der? Altså i aften? Ja. Anders, hvad sker der der? Hvad siger du? Hvad sker der der? Til aftenslejebålet. Det har vi ikke fået noget videre med nu. Har I ikke fået noget at vide om det? Nej, Er der ikke noget med nogle konkurrencer, der skal afsluttes? det kan være. Det kan I heller ikke huske. Hvad med det der med Cecilie og Tobias? Det kan du vel sige noget om så? Jo, de skulle have været på en date. Skulle de ikke det? Det kan du heller ikke huske noget om. Er der ikke noget med Tobias? Han er ikke den største dater. Eller romantiker. Jo. Er hun ved at blive godt træt af det, Cecilie? Det tror jeg. Hvad så med kysset? Tror du, der kommer sådan et? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke. Tror du, der sker nogle overraskelser i dag? Det gør det vel nok. Ja, det sidste lejebål, ikke? Jo. Ja. Jamen, det må vi i hvert fald se an på. Ja. Kan I have en god dag.